Hej og velkommen til det første afsnit af Nicolas Blend. Det bliver det første afsnit af en masse andre sjove videoer. Det er komik, hvor vi vil blende alt muligt lort sammen. Og så skal vi drikke det bagefter. Og i dag skal vi blende iced tea, sirup, Coca-Cola, pålægtschokolade og peanuts. Og lad os bare komme i gang. Først vil vi hælde iced tea i. Det var ikke så meget, men der kommer mere i. Så sirup. Det er fint. Det er fint. Og så er der Cola, som vi skal variere lidt med. Pas på, ryk den lige. Det er jo. Så skal vi have pålægtschokolade. Ned med dig. Dig og dig. Så the final moment, peanuts. Jeg elsker peanuts. Godt. Og så er der bare skal vi til blendningen. Fuck. Godt, og det var det. Så vi får glas. Vi har vores kopper, trofaste kopper, og vi vil stille os helt tæt på kameraet. Og drikke det. Vi tager desværre kun en lille tår, vi vil ikke drikke det hele. Fy for helvede, det lugter. Jeg tager det lige. Okay. Ægger. Nej, her. Skål! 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 Det var bare det. Godt. Kom her, vi er ikke færdige. Vi er langt fra færdige. Så nu skal vi skylle ned med vand. Jeg siger, det vil ikke anbefales at gøre det derhjemme. Det er meget slemt. Du sluttede lige af, fuck. Det var så det for dette afsnit af Nicolas Blend. Og min ven Philip, han er lige ude og kaste op. Så det vil ikke anbefales at gøre det derhjemme der. Nej. Vi ses til næste afsnit af Nicolas Blend. Hej hej.